Hej, jeg hedder Magnus, jeg er 8 år, jeg går til ishockey, og jeg spiller for Herning Hornets. Og min farmor, han er træner, og jeg har faktisk startet på YouTube. Jeg har faktisk startet på YouTube, og tjek min kanal, Magnus Muselort. Godt. Og ja, det hedder så Magnus Muselort på Snapchat. Nej. På YouTube hedder jeg Magnus Muselort. Ikke på Snapchat, nej. Men på YouTube gør jeg. Og ja, det er det, jeg gør. Og lige nu, der er jeg hjemme. Som man kan se. Klung. Hej. Nå, men ja, det er det. Hej. Tak fordi I så med på den her video. Ja, det ved jeg ikke, men tak fordi I så med. Hej.